Nordjyske Arena er min hjemmebane. Aars er der, hvor jeg kommer fra. Det første ord, der falder mig ind, det er tryghed. Aars er en by, hvor folk de kender hinanden. En gang imellem så kommer jeg hjem og møder stadig mine kammerater til en Champions League aften, eller kommer hjem og møder en masse gode mennesker til Kæmperfest, som jeg også stadig har besøgt inden for de seneste år. Fordi det er jo en af de store dage i Aars. Det er jo de her Kæmperfestdage. På mange måder er Aars jo bare en meget moderne by. Og det er også derfor, jeg tror, at folk de flytter dertil. Det er fordi, at de kan se, at der er potentiale, da jeg spillede i Tyskland eller i Grækenland eller i Silkeborg. Jamen, jeg har ikke rigtig følt, at jeg var hjemme. Jeg har hele tiden, når vi har snakket sammen med min familie derhjemme, så har vi altid snakket om, at vi skulle tilbage til Nordjylland. Jeg er nordjyde med stort N. Når vi er ude på OB, så er det jo spillere, som hovedsageligt er fra Nordjylland. Augustinus kommer fra Aabybro, og jeg kommer fra Aars, og Thomsen han kommer fra Skagen. Jamen, altså, der sælger de selvfølgelig fisk. Og det er sjovt, de driller mig altid med, at der kører altid en traktor rundt omkring Aars. Aars er en by, hvor folk de kender hinanden på kryds og på tværs. Den er sådan en tilpas størrelse, som vi kender hinanden. Men det er også en by, som jeg har en masse rigtig, rigtig gode minder fra. Både på fodboldbanerne, hvor jeg selv befandt mig meget, men også i selve foreningslivet generelt. Det er en by i udvikling, og det er egentlig, når folk spørger, hvor jeg kommer fra, så er det også en by, hvor jeg er stolt af at sige, at jeg kommer fra Aars. Jeg ved, at der er rigtig, rigtig mange fra Aars, der holder med OB. Og det er vi selvfølgelig sindssygt glade for. Så der er ingen tvivl om, at jeg synes, det er vigtigt at komme hjem til Aars og vise, hvem jeg er på en god måde. Især over for alle de børn, som også forhåbentlig kommer herud og kigger på os en gang imellem. Når jeg skal skifte olie på min bil, altså når jeg skal have min bil igennem syn, jamen, så er jeg stadigvæk så tro mod, at det gør de bedst i Aars.